Har du prøvet det, hvor du skulle interviewe nogen, hvor du så glemte deres navne? Ja, desværre. Har du det? Ja. For det er det næste tip. Så kan du ikke godt tip, det er ikke et af dem, jeg har lavet, vel? Nej. Du kan, du kan give et godt råd, når vi har set klippet. Det fartøj, altså den gule gummiged, man kan se her i gågaden, at det var den, der blev brugt til simpelthen at køre ind i facaden, hvorefter at ukendte gerningsmand tog pengeautomaten op på ladet og kørte væk. Og jeg har et par øjenvidner her, Daniel Hansen og i begge to her. I så simpelthen... Man kender det jo godt. Man kan jo ikke huske alle navne i hele verden, vel? Ej, hvad er tricket her for at huske det? Jamen, så, hvis man ikke kan huske, så må man bare sige... Så må man sige til folk inden, præsentere lige jer selv. Eller ja. Så må man bare gå for fornavne. Det er tit, det går galt, når man skal efternavne med. Så må man bare tage fornavne. Ja. Men det er forfærdeligt, og jeg har gjort det selv. Det er frygteligt. Jeg vil sige, at det gode tip, vi kan give videre for natholdet, skriv det ned her. Skriv det altid ned på hånden. Men det er jo heller ikke så distræt. Nå, hej Daniel Jensen. Og det er fedt, at han kunne sige, ja, og så gå videre. Ja, det er rigtigt nok.